Det var meget, meget stærkt. Det kommer nu. Færdig. Det var det. Var det galt? Så kommer spækket op her i bunden. Sådan. Du skulle næsten også tage den nedenunder, så kunne du have set på dem. Ja. Du klarer det så flot. Jeg skal lige have fundet hullet her og der her. Vi har fået nye handsker, og de krøller så meget, at det er meget, meget svært at se noget. Så. Ej, det er simpelthen sværere, end jeg overhovedet har prøvet før, men de her handsker her, de er så frygtelige. Og dem skal vi leve med fremover, for vi får ikke andre. Sådan. Normalt så går det også lynhurtigt med at få sådan en kugle på, så det... Ja, Stik tungen ud. Op på tungen. Så. Prøv at komme ud igen. Så gør jeg lige sådan her. Sådan. Ind igen. Sådan. Godt. Perfekt. Godt. Prøv du selv at tjekke det. Det bløder nu, ikke også? Ja. Har I vand med? Jeg vil anbefale at gå over og få en slot-size. Altså, jeg har en sodavand i min taske. Det er perfekt. Det der? Ja. Det vil jeg gerne købe med. Det kan jeg godt forstå. Ja.